Mangler du noget at spille? Her er de største spiludgivelser i marts måned. Sæt fucking hell dig, hvor stod på pause. Du skal også spille andre ting. Den 20. marts udkommer Alone in the Dark. Der har David Harbour fra Stranger Things i hovedrollen. Spillet er en genfortolkning af det oprindelige spil fra 1992 og kombinerer psykologisk gys og survival horror. I spillet udforsker du de mørke hemmeligheder i en forladt herregård, hvor paranormale fænomener hersker. Spillet er blevet udskudt et par gange. Det skulle originalt være udkommet i oktober sidste år, så blev det skubbet til den 16. januar, og så blev det udskudt igen her til den 20. marts. Men nu er det altså snart ude, og så må vi se, om det har været ventetiden værd. Prøv nu at høre, det bliver sikkert et skidegodt spil. David Harbour, Hollywood-stjernen, har taget ja til at være med i spillet. Han siger kun ja til gode ting. Jeg tjekker lige hans IMDb. Hellboy-filmen. Black Widow-filmen. Gran Turismo-filmen. Nej, åh nej, måske har vi et kæmpe problem. Den 22. marts udkommer Princess Peach Showtime. Et nyt stort spil fra Nintendo, som jeg personligt synes ser ekstremt charmerende ud. Jeg er selvfølgelig mega farvet, for arkaden afholder et event, hvor vi fejrer udgivelsen af spillet. Den 23. og 24. marts, der sender vi live fra Bruns Galleri i Aarhus fra 10 til 17 via mine Mumis Twitch-kanal. Så er alt, jeg snakker om, så det her det vigtigste, der sker i marts måned. Glem alt det andet! Åh, jeg hypnotiserer dig. Det eneste, du skal huske på, det er at se den Twitch-stream på mine Mumis Twitch-kanal! Men helt ærligt, jeg synes oprigtigt talt, at det her spil ser virkelig godt ud. Den 22. marts er der også et andet spil, der udkommer. Dragon's Dogma 2. Et spil, som alle forsøger at sælge mig på. Og jeg må indrømme, at jeg bliver mere og mere klar på det. Det originale Dragon's Dogma fra 2012 blandede nemlig elementer fra Souls-like-genren, Monster Hunter, Skyrim og fandt et super dedikeret publikum. Spillet er også udviklet af Capcom, som virkelig har lavet nogle bangers for nylig. Resident Evil Village, Street Fighter 6, Resident Evil 4 remaket fra sidste år. Jeg er så klar til at blive skuffet. Den 22. marts er der også et andet spil, der udkommer. Ja, for to store titler var ikke nok. Rise of the Ronin udkommer også den 22. marts. Et spil, der udkommer eksklusivt til PlayStation 5, og fra Team Ninja, der før har udviklet Nioh-spillene, samt sidste års Wulong Fallen Dynasty. PlayStation-fans har virkelig hæppet på det her spil, for der kommer ikke rigtig nogen andre Sony-eksklusive titler før i 2025. Ja. Så nu må vi se, om Rise of the Ronin kan imponere. Personligt er jeg meget skeptisk over for det. Og jeg tror sgu bare, at PlayStation-fans skal være glade for, at de har fået Helldivers 2, som er et fucking godt spil. Hvor arrogant er det også at udkomme samme dag som Dragon's Dogma 2 og Princess Peach Showtime. Flyt nu den udgivelsesdato! Hvad laver I? Apropos, hvad laver I? Den 26. marts udkommer South Park Snow Day, som knuser mit hjerte. Det her spil ser så dårligt ud. Jeg elsker South Park mere end alle andre. Tror du, du elsker South Park mere end mig? Så kom, mand! Nej, jeg vil ikke alligevel! Stick of Truth og Fractured But Whole er begge fantastiske spil. Men for de spil var RPG singleplayer-oplevelser, så det her et online multiplayer co-op-spil. Nej, stop nu! Hvilket spil glæder du dig mest til? Skriv dit svar i kommentarerne. Og hvis dit svar er South Park Snow Day, så slår der fucking i jer! Husk at lytte til Arkaden Podcast og læse nyheder og anmeldelser inde på arkaden.dk.